Hejsa, og velkommen til den 44. udgave af Eremitageløbet. Vi står her ved Fortunen, som er indgangen til Eremitageløbet. Eremitageløbet det startede i 1969, og næsten 600.000 løbere har været med til at løbe igennem og fejre det de sidste 44 år. Eremitageløbet er en af de mest legendariske og kendte motionsløb i Danmark. Det er også det ældste motionsløb i Danmark, og dermed et af de mest kendte og velbesøgte. Den bedste tid nogensinde sat på denne rute, 13,3, er af en herre kaldet... Jeg kan huske, hvad det hedder. Dennis Jensen. Nej, det er Henrik Jørgensen. Henrik Jørgensen. Det er Henrik Jørgensen, der løb 38,40, og fra kvindernes side er Dorte Vibjerg, der løb 43,59. I det næste stykke tid vil vi tage igennem ruten og komme med nogle fif omkring, hvordan man skal agere ude på ruten, hvordan man kan løbe den optimalt, og hvilke ting man skal være opmærksom på, når man kommer i målområdet og ved start. Så jeg håber, I får en god tur, og glæder jer til at følge os det næste stykke tid. Denne video bliver lavet i samarbejde med BT og Champions of Tomorrow og Københavns Idrætsforening KIF Atletik.